Der gik starten til fjerde løb, og det blev markeret op for den store favorit, nummer 2, Red Hot Dynamite. 3 O'Grady til føring uden problemer. Nærmest fuldt udvendig af 6 Missile de Pippo, inden bagved sidder nummer 1, Opal Fine. Stiller rolig indledning for nummer 8, OK Beater, selvom Red Hot Dynamite har kaldt op på sidder sidst i feltet. Men 3 O'Grady kom til føring. Bjørn Jørgensen, han er ganske givet indstillet på at skal køre den hjem på føring. Vi ser, at nummer 6, Missile de Pippo, går ned indvendigt som tredje hest. Derefter på afstand som fjerde, nummer 4, Obelix BT, der følger sig 5, Obelix Cream. De første 500 meter afviklet, det skete på 13,0. Så kommer Colgini fremad i anden spor som første hest med nummer 2, Red Hot Dynamite. Ude der går perfekt også fra en position indvendigt som 6. til anden på udvendigt nummer 7, Vesuvio Os. Bagerst i feltet sidder den fortsat nummer 8, OKB. Men det er 3 O'Grady, som vi kender ham veludseende i føring. Han fører løbet for Bjørn Jørgensen. Fremad kommer den nummer 2, Red Hot Dynamite. Inden bag den førende nummer 1, Opal Fine. Veloplagt publikum på Lunden gennem klapsalver ned på vejen her. Det er også nogle fine femårige heste, vi skal se kæmpe her. De sidste 1000 meter tager vi hul på der. Vi har åbnet 13.8 de første 1000 meter. Og ud på sidste omgang 3 O'Grady. Tættere frem 2 Red Hot Dynamite. Inden bagved nummer 1 Opal Fine. Så sidder den klar 7 Vesuvios. Vinder banen så igen nummer 6 Missile de Pitbull. Vi har 4 Obelix BT indvendigt. Afslutter gør indvendigt 5 Obelix Cream. Udvendigt 8 OKB. Men den ser fortsat fin ud foran nummer 3, O'Grady. Colgini forsøger at få det sidste ud af nummer 2, Red Hot Dynamite. Og så lurer det ned bagfra, for at skal angribe her mod afslutningen af løbet. Vi går ind mod sidste sving, og dermed om lidt de sidste 500 meter af giganten i års femårsløb 2011. Og gennem Tuborg-svinget er det fortsat nummer 3, O'Grady. 3 O'Grady, sin fine stil, ser fremragende ud foran. Er det så nok til at henvise konkurrenterne? Biver kører nu med nummer 3, O'Grady, og så får den lov til at sprække ud. 3 O'Grady tager 2, 3, 4 længder på de øvrige. I angreb forsøger nummer 7, Vesuvios, 8, OKB. Men klap den bare hjem, den her indkommende toptrager. Nummer 3, O'Grady, er fuldstændig overlegen og viser, hvor god den er. Nummer 3, O'Grady, leverer en enestående præstation. Den er fuldstændig overlegen. 3 O'Grady vinder for Bjørn Jørgensen, foran 7 Vesuvios og 4 Obelix BT.